Hvor er det glas? Hvem har en idé til at hoppe? Nu vi er ved Nita, og det er jo faktisk var her det skæbnesvangre sted, hvor Molle han drak sit eget tis. Skal vi så ikke lige gentage succesen? Helt Molle! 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 Jeg ligger gerne 3. Per, hvor mange ligger du? Bare 10. Jeg ligger gerne. Jeg skylder ham allerede 3. Skål alle sammen og tillykke. Skål. Håber I får en rigtig god dag. Det gør I vist. Jeg spiser lige. Ikke endnu. Der er ikke nogen, der er gået helt koldt endnu. Jeg tabte den, så sagde Michael, hey, jeg skal ikke lige 15, så prøv at komme halvt for 15. Vores Michael, så fandt han det. Så det var lige Michael, vores Michael. Jeg skal snakke med nok. Det skal helt sikkert.